Hej Mamlo! Halløj! Ja, du står jo der og ser så elegant ud. Ja, altså, det er jo bare lige indtil åben munden. Ja. Nej, pjat! En af vores nye buksedragter, fordi det har der været efterspørgsel på, til gala. Ja. Ja, altså, hvis du skal ud og være pæn. Ja. Ja. Det her, det er en buksedragt, der hedder Lula. Det er det da. Ja. Prøv lige at vise mig, at det er en buksedragt, som man lige kan se. Ja. Nå ja, det er fint, det er fint, du behøver ikke mere. Men det er altså en buksedragt, og så er der det her fine skørt ned foran, som jo gør den elegant. Som gør den meget elegant. Og så har den en ny sifon, ja, det og en lille sommerfuglærme, ja. Og den skærer meget elegant der foran. Ja. Og hvis man har en større barm, end jeg har, så er der altså plads til åbningen. Nå ja. Ja, så man lige kan åbne op. Ja. Må vi lige se den bagfra også? Det må I da gerne. Mm-hmm. Ja, og jeg siger på forhånd, at det her det er min, der følger ikke med. Nej, det er en lille popo. Ja. Ja, den er meget elegant. Det må man sige. Ja. Den her, det er jo selvfølgelig en fake. Ja. Den ser bare sådan her ud. Så man kunne jo tage et af vores satinbælter på med bling bling, for at gøre den sådan rigtig festlig. Ja, det kunne man da godt. Man må bare lige klippe dem der af, ikke? Dem heraf, og så sådan en lille bælte på. Ja. Det ville også være ret flot, ikke? Så Ja, hvor kan man prøve den? Jamen, det kan man da her i Roskilde. Og hvad størrelse er du på? Jeg har taget en large på, fordi der er absolut intet elastan i. Okay. Og jeg bruger normalt en medium. Ja. Ja. Så en large har du på? Ja. Ej, hvor er den flot. Jamen, så er det jo bare om at komme til Roskilde. Ja. Til din yndlingskjole pusher. Ja. Hvad enten du skal til hverdag eller til fest. Ja. Altså, jeg synes jo også godt, at den her, den kan gå på kontoret, vil jeg bare lige sige. Ja, den er meget elegant. Ja. Vi ses. Hej, hej.